Hej alle sammen. Hej alle sammen. Og vi spiller Men of War Assault Squad. Igen. Og den her gang er det Day of Victory. Ja, det er en ny spil, game mode. Jo. Og det ved jeg godt, hvad det betyder. Vi får klask. Det ved jeg ikke, om det gør. Pænerne har vist nogle ret gode tanks, jeg husker. Nej, har de det? Ja, vi skal gerne mutere hurtigt. Ja. Hvor er jeg? Er det mig, vi mangler? Det er mig, vi mangler. Så. Okay. Okay, vi har simpelthen tid til at starte, eller hvad? Jeg køber nogle paratroopers, jeg ved ikke, hvad du købte. Jeg købte med... Hvad fanden er de hedder? Regular infantry. Åh, nummer 8 infantry. Okay. Det er min gruppe op i to. Startet. Okay, det er simpelthen springvandet, vi skal overtage. Okay. Spændende. Vi rykker. Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go! Nej, hvor lækker jeg, synes jeg. Oh. Ja, det er mig, der har startet søgeren. Det er rigtig fint. Lægger du meget? Nej, så meget lægger jeg heller ikke, men jeg lægger der noget. Ja, okay. Men der kommer en tanks over i min side, det er bare... Fuck! Har du... Nej, det har vi. Hvad har vi? Panik! Au. Panik! Har de allerede råd til en tank? Det giver da ingen mening. Jeg vil bare bruge alle deres point på tank. Jeg køber en Puma og håber, jeg kan klare den. Ja, okay. Go get it, Puma! Er du ikke med at overtage punkt? Nej. Det vil I ikke overtages. Kan jeg ikke sige det sådan? Det ved jeg ikke. Nu kommer der også en tank herover. Oh, jeg fik den. Godt tid på det. Jeg sparer lige op til den der. Kom nu. Det virker som om jeg har brug for hjælp med noget. Okay, jeg skal have et morter. Okay, der går 100 år før jeg får til det. Hvad er det vi har der? Snakker vi den fjende tank? Den fjende tank? Okay, min Puma er nede og hjælpe dig. Okay, gik det i stå? Nå, det var fordi den sprang i luften. Det havde jeg tænkt nok. Okay, næste gang så er det ikke mig, der skal have søgeren. Måske ikke. Just saying. Dun, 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 dun. Okay, jeg tror faktisk godt, vi kan vinde den her gang. Det er det værste. Fladet står på 0. De har lige så mange over på den anden side. Axel, sæt nogle af dine mænd ind i ringen der. Åh, nu kommer de. Jamen, der kommer mænd nu. Er du klar? Smid nogle håndgranater derop. De smider håndgranater ned til mig. Smid nu den skide granat, mand! Nå, han har ikke nogen. Så er det derfor. Mine granater kommer derop nu. BOOM! Okay, det var meget godt placeret. Dammit, det er min mand døde. Woohoo! Jeg har købt et morter teams nu, Axel. Fedt. Axel, den stiger stadigvæk fladet. Nå, ja, nej, det er japanernes flag, der stiger, Axel.
nu står den stille. Nej, den stiger stadigvæk. Pas på dig selv! Jeg køber nogle panser, for mig, jeg sender ind. Okay, nu kommer de fra siden af. Du har noget hernede. Sæt lige der tanks ordentligt. Okay. Det her, det kører lige nu. Nej, det gør jeg ikke. Det fører i hvert. Axel, det er japanernes flag, der er på vej op. Okay, hvad der? Så det kører ikke. Axel. De har også mortars nu. Fantastisk. Det er ikke godt det her. Prøv at se om jeg kan tage den sgu. Sku sku da. Ja, deres flag går ned, deres flag går ned. Pas på Axel med din tank. Okay. Nå ja, det er den der får 100% først, der vinder, er det ikke sådan? Pas på, Axel! Ja, du kørte mændene over! Nej, pas på! Sådan kan man over. No! Dammit! Jeg fik ikke deres motorer. Okay, jeg har råd til en forsvarsbukken. Det er en god tank. Jeg sparer sammen til en Tiger eller sådan noget. Okay, gør du det, så kører jeg med. Er det vores flag, der kommer op? No! Nej! Pokkers! Døj, jo! Og optag. Dun, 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 dun! Råb et eller andet, pas på, der kommer en soldat. Jeg ved ikke. Mine mænd prøver at nakke dem. Snart har jeg råd de til en træk. De prøver at tage maskinkanonen, Axel! Ja, jeg har ikke noget. Det har jeg. Okay, den er færdig, den maskinkanon. Nej, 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 ikke smid på den alligevel. Nej, nej, nej. Okay, jeg skulle altså lige til at kaste noget meget tungt over på den. Nu skal jeg bare bruge noget infanteri her nu. Okay, du har fandme meget mænd i en kæmpe klump der. Bad idea! Kommer der en rigtig stor tanker, Axel? Det ved jeg ikke, hvad du synes om. Hvad er det for en? Kig. Se, hvad jeg har kørende over på den venstre flanke. Heavy Tigers inbound! Jeg har altså ikke rigtig noget infanteri til at beskytte den. Det er sådan lidt. Det må du så købe lige om lidt. Jeg prøver at tage den bagfra, den der... Nej, det nåede jeg ikke. Ah, pis. Ja, han prøver at komme... Oi! Tracks damage! Jeg blev skudt af her meget. De ventede bare på, at jeg kom med min tank. Vil jeg slås med en eller anden tank destroy? Nå, min tank døde. Dammit. Okay, jeg fik en. Næste, det er den der, the beast you got there. Du ja. Tiger, det er altid godt. Jeg køber den samme ting, jeg havde lige før. God. Nå, ja, men flad stiger, det er indtil videre, det er vist også, der er ved at vinde. Vinder. Prøv lige at angribe deroppe. Der var en oppe i kirketårnet. I don't like that.
Det er en sniper. Det er en sniper. Ja, nu dør han lige om lidt. Er du klar? Boom! Han forsvandt ikke. Han døde ikke. Die! Skal jeg flere med? Nå, jeg har ikke råd til nogen! Du får nogle af mine. Nå, der kommer den der vogn der. Hvad er det for noget? Har du brug for hjælp over på din flanke, eller hvad sker der? Det kan godt være. Jeg sætter ned SMG derovre. Du bliver bare totalt outrunnet lige nu. Jeg ved det! Jeg kører noget. Pas på, men jeg kører for meget rundt med den der. Min tiger skal nok prøve at beskytte. Ah, kom nu! Den her flanke. Jeg kører mine tanks over til dig. Skal jeg ikke det? Nej, bare bliv den over hos dig selv. Hvad siger der? Tanks over hos dig? Der er der ikke nogen tanks over hos mig. Det var sådan en lortevogn. Og nu er der bare nogen med. Kæmpe rundt. Jeg køber en machine gun og sender over til dig også. Sæt dog din tank ordentligt. Den står ordentligt, den er cover. På siden. Åh. Hvad har vi der? Infanteri. Nå, det er stadigvæk også der er ved at stige på flaget, så vi må måske... Vi vinder måske! Woohoo! Okay, sæt bare alt ind i midten. Nej, ikke alt, for den går ikke hurtigt op, er det? Nu kommer der noget ind mod midten nu, Axel. Jeg er i gang med at sætte min Panzergrenadiers i defensive position. Jeg har lige købt en hel gruppe Panzergrenadiers mere. Fedt. Jeg sætter mere ind mod midten, bare for det går hurtigere derop. This looks like victory. Ja, jeg skal aldrig sige noget. Aldrig sige. Okay. Okay, fjender. Rigtig mange, hva'? Oh god. Pas nu på din tank, ikke? Ja, den døde. Ja. Hvor fanden var der ikke nogen af mine masse mænd, der gjorde noget mod? Og nu kommer deres tanks, Axel. Det var planen, det her for dem. Ja, det kan jeg se. Dang it! Har du købt en ny tank? Ja, men det er ikke en særlig god tank, tror jeg. Har den der overhovedet tankskud? Ja, ja. Den har anti-piercing. Anti-piercing rounds. Jeg tror så, at det er en medium tank destroyer. Jeg håber, den kan gøre noget. Den er oppe på 89% nu, Axel. Til os. Du nakkede den, Axel. Sådan. Yeah. Good tank destroyer. Ja, det var vist en okay tank destroyer. Ja. Så er ikke sur, at jeg mistede min tiger. Kan man reparere den? Den når jeg alligevel ikke. Okay, jeg bliver beskudt. Get back. Lad af. Hvad sker der? Vi bliver okay. Outflanket! Okay, de har taget den der heavy MG. Ja, men den kan ikke bevæge sig, så det er da meget sjovt, at vi vandt. Woohoo! Victory! Den eksploderede! Yeah. Sire! Nå. Og det er i hvert fald GG. GG, ja. Det var sgu nice. Det var dejligt at vinde. Nå, for en gang skyld vandt vi! Så er jeg også lige en kamp, hvor vi vandt. Yeah! Det var sådan det. Ja, det var sådan set det. Det er nok første og sidste gang. Det må vi lige se, ikke? Men det var det her afsnit. Håber I hyggede jer. Det gjorde vi i hvert fald. Eller, det er altid sjovt. Jeg tænkte faktisk ikke over, at det kørte lige pludselig. Nå, men vi ses!